Jeg gik i 7. og Frederik kan gå i 8. Jeg aner ikke, hvad Frederik har gjort. En måned efter ham hver dag. Han blev stiktot, så barn fik øje på ham. Frederik var lidt til fodbold, men vi andre spillede hvert frikvarter. Og dette frikvarter, har Månen fået fat i Frederik nede ved klassisk klatrestativet. På den side, hvor hun ingenting kan se på lærerværelset. Gårdvagten ser heller ingenting. Månen holder Frederik i struben. Og Frederik gør ikke andet end at forsøge at fjerne Anton med sine to. Men Månen er alt for stærk. Og holder ham som en skruestik. Det meste af skolen er stoppet op og ser på. Det meste af skolegården er stoppet op og ser på. Jeg kan ikke se sidste nogen steder. Frederik er nu blodrød i ansigtet. Men alle kender Månen, og ingen tør gribe ind. Stop. Vi har holdt op med at spille. Flere af mine holdkammerater ser på mig. Jeg tænker ikke over det, jeg gør. Det er ingen beslutning, jeg har truffet. Nej, faktisk ikke med. Men jeg tænker ikke over det, jeg gør. Det er ikke en beslutning, jeg har truffet. Jeg skænker det ikke en tanke. Men løber mod bolden. Og så sparker jeg. Det er en plastikbold, og afstanden er vel 35-40 meter. Okay. Men jeg sparker, så jeg er ved at falde. Bolden flyver afsted, men skruer så og tæpper fart, som plastikbolde gør. Inden den retter op, og nærmest synes at accelerere, i den dykker og knaller mod siden af Månens hoved. Det lyder som et klask på en gigantisk pludsing. Der kom. Og han slipper øjeblikkeligt Frederik. Månen krummer sig sammen og løfter begge hænder til hovedet. Så kan han ikke afgøre, hvor det gør ondt, når der kommer flere slag. Så lægger Månen begge hænder på venstre øre og står så med lukkede øjne. Frederik smutter væk.